Vi er jo på den affaldsfri skole, Husum Skole i København. Vi vil gerne være en affaldsfri skole, fordi vi synes, at affald er et potentielt problem. Nogle gange havde vi normale timer, og andre gange havde vi sådan de der... Så skrev de bare affald på skemaet. I stedet for det, vi nu havde. For eksempel matematik. Vi ved præcis, hvor meget affald vi genererer. Og her på sådan en skole, der bruger vi lige over, eller ikke bruger, men vi laver lige over 30 ton affald om året. 2 uger i træk blev alt vores affald kørt ud i en stor lagerhal, og der gik så nogle mennesker rundt i beskyttelsesudstyr og sorterede hver evig eneste lille dims fra vores affaldscontainer og lagde det i nogle forskellige bunker. Og så fik vi så besked tilbage, der var så mange kilo af alt muligt ting og sager. Vi laver for eksempel 8 kilo aluminiumsaffald om året her på stedet, og det stammer alt sammen fra sølvpapir fra børnenes madpakke. Designet på skraldespanden er kommet via en proces, hvor eleverne har været i centrum i forhold til at byde ind med, hvad er det for nogle ting, der skal til, for at de aktivt vil komme til at sortere deres affald. Vi havde også en tanke fra starten om, at for eksempel sådan noget som låg var vigtigt, for at eleverne ville sortere. Det har de fundet ud af, at det dur slet ikke med låg, for så kan man ikke se, hvad der er nede i skraldespanden. Sådan, i skraldespandene putter vi sådan papir og restaffald og madaffald og hårplast og farligt affald og alt muligt. Så bliver det afhentet af vores skraldemænd. Noget af det kører jo stadigvæk som restaffald, brandbart affald ud til vores forbrændingsanlæg, hvor det bliver lavet til varme. Hvis farligt affald kommer i restaffald, så bliver der spildt nogle ressourcer, og så er det også meget farligt. Så er det også giftigt røg, der kommer op. Papiret, det kunne blive genbrugt til genbrugspapir. Og så behøvede man ikke fælde så mange træer. Så det er meningsfuldt. Det vil være sådan ordet. Vi ved ikke, hvor mange ressourcer vi kommer til at kunne spare. Det vi kan se, det er, at vi kan se, hvor der er et potentiale for at spare noget. Og det kan vi sige, vi ved præcis, hvor meget papir vi køber. Og så må vi jo måle os frem til, har det givet en eller anden form for effekt, når vi måler igen om et stykke tid.